Hvad så sammen? Velkommen til den her lynhurtige video. Den her video, den har du kun lige fået adgang til, fordi du lige har klikket på det her link inde i min bio. Jeg er super glad for, at du lige har klikket på det her link, fordi nu er det simpelthen kommet ind på min secret channel. Det er altså min secret channel. Der kommer til at være en masse exclusive content. Og det kommer kun op på den her kanal. Alt det content, for eksempel fraklips-agtige. Og så også ekstra videoer, som jeg ikke synes er gode nok, så jeg lægger på min main kanal. De kommer også op på den her kanal. Så der kommer et par videoer i hvert fald. Tusind tak, fordi I lige har klikket på det her link. Please subscribe til den her kanal. Please subscribe til min main kanal. Please subscribe til gaming-kanalen. Og så ses vi bare, når der kommer en ny video på Secret-kanalen. Vi ses.